Hej, velkommen til dag nummer 4 her i vores stole-yoga-forløb, vores 7 dage. Dag nummer 4, så er vi jo halvvejs godt gået. Godt, at du hænger på endnu. Det er jeg virkelig glad for. Lad os starte som de andre gange med lige at sætte os godt tilbage, sætte os godt til rette. Have fødderne godt plantet i gulvet. Lige have lidt støtte til ryggen. Og god tyngde i sædet. Så læg dine arme, hænder, hvor du vil. Og når du er klar til det, lukke dine øjne. Så lige så stille begynder at indstille dig på, at du skal til at lave yoga nu, og du gerne vil have fokus på det. Og måske sætte en intention om, at du vil prøve at være nærværende gennem hele den her praksis. Læg mærke til kroppen og til sindet og åndedrættet og det, der sker lige nu, det du laver. Og så prøver jeg ligesom også at parkere alt det, der foregår ude i verden, alt det, der er sket i dag, og det, der måske skal ske senere i dag, eller i morgen, eller længere frem. Prøv at være lige her og lige nu, de næste godt 20 minutter. Så prøv at starte med lige at afspænde ansigtet. Måske sidder der nogle spændinger her, du slet ikke lige har lagt mærke til, så vi kan løsne i kæbeleddet, blødgøre omkring munden og spænde helt af omkring øjnene, panden. Og så læg mærke til det lille område mellem øjenbrynene, så vi tit trækker sammen og spænder op, så det kan glatte sig ud. Måske kan det også være, at du har lyst til at smile en lille smule. Så sid her bare lige et øjeblik, mærk efter, hvordan du har det lige nu. Hvordan er det at være dig i dag, lige på dette tidspunkt? Der er ikke noget rigtig forkert måde at have det på. Det er som det er. Så begynd lige stille at sætte opmærksomheden til dit åndedræt. Først bare læg mærke til, hvordan åndedrættet flyder, når det får lov at passe sig selv, og du ikke styrer og kontrollerer. Noget vi rigtig gerne vil og godt kan lide mange af os. Og så lad os prøve at trække vejret lidt dybere. Vi skal ned i maven igen. Så tag nogle lidt længere og dybere ind- og udåndinger. Og lad os ligesom den anden dag tælle langsomt til 4, mens du ånder ind. 1, 2, 3, 4. Og det samme på udånding. 1, 2, 3, 4. Så dine ind- og udåndinger bliver lige lange. Tæl ind i dig selv. Langsomt til 4 på indånding. Langsomt til 4 på udånding. Vi vælger det nu. Vi skal simpelthen have fordybet åndedrættet lige nu her, så til en start. Så vi får skabt ro på sind og krop. Og en sidste runde, hvor du tæller. Ja. Du er færdig med at ånde ud. Kan du blinke øjnene åbne? Så lad os starte lige med at lave sådan et par kaktusarme her. Så sådan armene cirka ud i 90 graders vinkel til hver side. Og cirka i skulderhøjde. Hænger det lidt ned eller lidt oppe, så er det heller ikke noget problem. Bare sådan cirka her omkring. Og tænk på at åbne brystet godt og sende albuerne tilbage. Så albuerne ikke herfremme. Se om vi kan få dem tilbage, så du også kan mærke måske næsten, at skulderbladene mødes om ryggen. Ja. Og så bevæger vi vores arme med, samtidig med vores åndedræt. Så du tager en indånding her, når armene er åbne. Og så på en udånding, så prøver du at lade armene mødes, også lade albuerne mødes.
Hvis man mærker, så strammer det måske lidt om mellem skulderbladene, så går skulderbladene fra hinanden. Så vi åbner på indånding, skulderbladene mødes, lukker på udånding, skulderbladene går fra hinanden. Og følg din egen vejrtrækning, den rytme, der passer for dig. Prøv at mærke skuldernes bevægelse her. Fra den ene yderlighed til den anden. Mærke, hvad der sker i kroppen. Og laver lige en sidste runde, så hvor end du er, når du har haft samlet armene, så sænker du armene ned i skødet igen. Kan du mærke dem mellem skuldrene? Omkring skuldrene. Det er virkelig dejligt. Skøn øvelse, synes jeg. Vi laver lige endnu et lille flow, for lige at få varme til arme og skuldre. Ryk lidt mere op, så du samler hænderne foran hjertet her til en start. Her tager du en indånding. Og så på en udånding fletter du dine håndflader, sender håndfladerne fremad, samtidig med at du runder i ryggen og kigger ned mellem armene. Så vi får sådan en runding på rygsøjlen her. På den næste indånding sender du håndfladerne op mod loftet. Og strækker den lige så langt, som du overhovedet kan. Og så på udånding giver du slip på hænderne, lader armene søge ud til siden og hele vejen ned. Ja. Så lad os tage den sekvens nogle gange. Vi tager det indånding her. Udånding fletter fingrene, runder ryggen og sender håndfladerne fremad, kigger ned mellem armene. På indånding retter os op, strækker os. Udånding, giv slip på armen, lad dem søge ned. Fortsætter. Indånding, giv hænderne ved hjertet. Udånding, rund i ryggen, håndfladerne frem. Indånding, hænderne op, strække. Udånding, send armene ud til siden og ned. En gang til. Indånding her. Udånding rundt i ryggen. Indånding armen op. Og udånding af armene ned langs siden. En sidste gang. Så er indånding her ved brystet. Udånding. Flette fingrene rundt i ryggen. Hænderne frem. Indånding. Armen op. Og udånding. Giv slip på hænderne. Lad armene søge lige så langsomt ned. Yeah. Godt. Så i dag skal vi lave en kriger 1 stilling. Vi gør ligesom da vi startede med at indrette os til kriger 2. Vi kommer lidt godt ud på sædet her. Så drejer vi og starter med at sætte højre fod ud til siden her i 90 graders vinkel. For højre fod godt plantet i måtten. Så strækker vi det bagerste ben her. Og vi skal have den bagerste fod i gulvet, når vi laver krigerstillingerne. Så find dig lige lidt til rette, hvor du skal have stolen. Så du har lidt støtte til begge ben. Måske du skal lidt frem eller lidt tilbage med sædet. Find lige det rigtige sted. Og den bagerste fods tæer peger lidt indad. Og så i modsætning til kriger 2, hvor vi åbner til begge sider her, så vil vi gerne dreje fremad mod det forreste ben på vores kriger 1. Og så rækker vi armene opad. Og så kan det godt være, at du vil have din bagerste fod lidt længere frem. Det mærker du bare lige lidt efter. Så får bare lige have lidt støtte her fra stolen. Ræk armene op. Og bliv her lidt. Trække vejret dybt og roligt. Dybe maveåndedræt. Så kan du sænke armene og så flet fingrene her om bag på ryggen. Og åbne brystet. Send skuldrene bagud igen. Måske vende lidt bagud og kigge op mod loftet. Og kom op til midten igen. Vi drejer begge fødder fremad igen. Kommer ind til midten. Lige sidder og tager et par dybe vejrtrækninger. Lige fornemmer kroppen, når den kommer ud af den her stilling. Fornemmer dig selv. Og så lad os prøve at skifte side. Så vi drejer nu igen og starter med at sætte venstre fod fremad. Lige finde ud af, hvor dit sæde skal være, cirka midt på. Og så sætter den højre fod tilbage, hele foden i gulvet. Lige mærker efter, hvor langt foden skal bagud. Og prøv at se, om du kan dreje overkroppen lidt frem i for. Det giver faktisk et twist, når vi er i stilling på den her måde.
Ræk armene lige op langs ørerne. Mærk lige efter, måske om du vil have det bagerste fod lidt længere frem, eller går vandet lidt længere ud til siden, det er også okay. Og så bliver vi her lidt. Og prøv at fordybe vejrtrækningen helt ned i bunden af kroppen. Lange, dybe vejrtrækninger, der hjælper os til også at være i stillingerne. Det hjælper os til at bevare roen. Og så kan du igen flette fingrene om bag ryggen. Måske prøve at flette dem modsat. Send hænderne lidt bagud og ned. Skuldrene bagud. Åbne brystet. Måske lænder lidt bagud og kigge op mod loftet. Bliv ved med at trække vejret dybt og roligt. Slip på hænderne. Lad ryggen komme op til midten igen. Og lad os komme tilbage ind til midten her. Kom ind og sidde på stolen. Læg lige hænderne på lårene. Luk dine øjne. Tag et par dybe vejrtrækninger. Lyt til kroppen. Blink øjnene åbne igen. Så tager du din højre fod og lægger op på venstre lår. Så godt som du kan. Og hvis du lige skal have dit ben strakt lidt mere, for at foden kan komme op, så det er også okay. Så igen finder du bare din variation af stillingerne. Vi får lige gå ind og lave et stræk omkring hofte og balle her. Så start med at tage en indånding, forlæng rygsøjlen igen. Og så på en udånding kan du måske lige så stille begynde at folde dig forover. Og her går du bare igen til din grænse. Til der, hvor du kan mærke, at her til ikke længere. Her kan jeg blive ved med at have min dybe vejrtrækning. Hvis jeg kommer herned, så er det rigtig svært at trække vejret dybt for mig. Så jeg skal blive her. Derfor er det bedste stræk, den bedste stilling. Det er det bedste sted for både krop og sind. Og så bliv her lidt, mens du trækker vejret dybt og roligt. Og lige stille op til siden igen. Skifter vi benene. Så nu er det venstre fod over på højre ben her. Og her vil mit knæ drille lidt, så igen må man lige indrette sig, som det passer, efter hvad man har af skavanker og smidighedsgrad og bygningsstruktur. Så lad os prøve igen lige at tage en indånding for længe, og så på udånding for lige stille forover, så langt som det nu passer sig for dig, til der hvor du kan bevare en rolig og dyb vejrtrækning. Og så lad os rulle lige så langsomt op igen og sætte foden i gulvet. Bliver siddende her med bøjet ben, cirka 90 graders vinkel mellem på benene og lidt afstand mellem fødderne. Tag en indånding og ræk armen op. Og så på en udånding folder vi forover i vores sidste stilling i dag her. Kommer ned. Sætter armene der, hvor de nogle gange kommer til, om det er på jorden eller det på benene. Måske lader hovedet hænge her ned mellem benene. Giv slip på nakken. Spænd af hele overkroppen. Bare lad den hænge. Lad armene hænge. Lad ryggen blødgøres. Spænd af i ansigtet. Og mens du sidder, så gentag 4 åndedrættet. Så du tæller langsomt til 4 på hver indånding. Tæller langsomt til 4 på hver udånding. Bliv her lidt og bare spænd hele dag. Tælle på åndedrættet.
til en sidste runde, hvor du tæller. Næste gang du er færdig med at ånde ud og tælle til 4, så begynder du bare lige så stille og rulle op. Bare kom langsomt og roligt op. Vi skal ikke skynde os. Afslutter, sætter os helt tilbage på stolen igen med lidt støtte for ryglænet. Fødderne godt plantet i måtten. Læg hænderne på lårene. Sænk skuldrene. Og luk dine øjne. Og så brug lige et øjeblik på at mærke efter, hvordan du har det lige nu. Hvad status er indeni. Hvad mærker du fysisk fra kroppen? Hvilke tanker går igennem dig? Hvis nogen. Hvilke følelser mærker du? Hvis nogen. Måske lægger du ikke mærke til noget særligt. Det er også helt fint, det er som det er. Bliv lidt her ved dig selv endnu. Giv dig selv den her tid, den her opmærksomhed. Du har virkelig brug for det, tror jeg. Og så lad os afslutte med vores 3 lange vejrtrækninger, hvor vi trækker vejret ind af næsen og ud af munden. Så lad os begynde at tage en lang dyb indånding ind gennem næsen, ind ned i maven. Og nu ud og sukke måske lidt gennem munden. 2 gange mere lang dyb indånding. Og nu ud af munden. Sidste gang, tag nu en rigtig lang og dyb indånding. Og nu ud gennem munden. Yes. Dejligt. Blink øjnene lige stille åbne. Lad os samle hænderne foran hjertet. 1000 milliarder tak, fordi du var med igen i dag. Lad os tage en lang indånding sammen. Bukke for hinanden på udånding. For os selv også, ikke mindst, fordi vi mødte op og prioriterede os selv. Kom op på indånding. Namaste.